jeg ved, hvor han kommer fra. Mannequin-rum. Okay, what the fuck? Ræs salt Så. ud i gang. Hvordan? Der er du. Rivjern! Nå, ikke. Jeg kaster Wow, den efter. hallo? Det er mit rivjern. Hallo? Hvor fanden skal den? Hallo, han kaster rundt med mit rivjern! Ikke en kombos! Kartoffelmos! Mor! Ej, kom væk! Wow, okay. What? Nogle gange så er det et meget stort rum, så er der Ej, nej! Ikke dig! Ikke dig! Oh, no! Mor! Nej! Jeg skal væk! Jeg skal væk! Jeg skal væk! Gå væk! Så, gå væk! Gå væk! Hilfe! Ej, buk op! Miau! Mor! Okay. Wow. Ej, hvad fanden? Du har en lampe, der hænger og dingler. What? Jeg vil hænge ned på dit knæ. What the f, man? What the fuck? Hæ? Den spawnede på Vibeke. Nøjeren alligevel. Fik I det på video? What the crap? Oh my god, den spawnede lige her på. Det var lidt skulle jeg sige, det var der... What? Jeg gør noget. Jeg gør noget crazy. Det er snart... Døren er stadig låst. Kæft, det er sådan for en... Hvad? Ej, fuck. Okay, den er åben. Den er åben. Okay. One mine down. Jeg er udenfor. Holy shit. Hvem døde? Jeg gør ikke. Nej. Det var Vibeke, der døde igen, eller hvad? Ej. Oh. Ja. Oh my god. Vibeke, hvad sker der? What the crap? Ej, hvad? Hvad fuck? Skal man turde gå ind? Ja. Okay, det skulle jeg så ikke. Hallo, et kartoffelmos! Jamen, hvad helvede sker der? Hvad sker der på Vibeke? Ja, det ved jeg ikke lige. Luk os ind! Vibeke, kan du høre os? Jeg tror jeg tager den anden vej. Ej, det gør jeg ikke. What? Okay. What the fuck? Nu var det hits! Okay, så tager jeg alligevel den anden vej. Farvel. Okay, måske Kormus. What the fuck? Den er lidt nøjeren. Ja. Fordi blikkerne er stadig tændt, eller hvad? Eller har han slukket den? Den har han sgu slukket. Okay, vi bruger. What? Ja? Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige for at bruge den her, når jeg bruger tekst. 2 sekunder, så kommer jeg. Hvor er du henne? Okay. Oh. Hello. Hello. Skal jeg se. I don't know what. I wish to revive my friend. Nej, okay. Oh shit. Oh. Komos måske. Nej. Shit. Hunter den igen. What? Shit. Hello. Ej!
Ej, what the fuck? Så kigger han bare på en. Hey, buddy. Hey there. Velkommen tilbage. Kom tilbage. Okay, den er done. Hvad? Er den ikke done? Nej. Der er mor! Okay, vi gør sådan her. Så tager vi en handtube. Yes. Ej, wait. Nej. Stop pattebunny. Ej. Little man. Party. Jeg synes, det gør sådan her. Det er simpelthen for dumt, det her. Ja, vi kan se smudgen brænder. Tak. Jeg synes, som Rebecca, hun siger, hun kom til at brænde sin smurf. Ja, Hun brænder smurferne. jeg troede, du sagde smølferne. Jeg kommer til at brænde min smølfer. Ja, Det lyder voldsomt. ja, det... Ja. Kan vi gå ind igen? Jo, hvis man tørklæde. Tilbage til skabet. Ja, Ja, til skabet, ja. ja. Nej, det skulle jeg så ikke. Hallo? Ej, for helvede. Kartoffelmos! Jeg tror ikke, den hånd endnu. Hallo? Så må det... Ej, mor, den kommer nu! Kartofler! Er den færdig? Okay, her er den. I need some... What the fuck? Fuck mig! Hjælp! Hilfe! Hvad fanden sker der her, mand? Fuck, jeg fik et chok. Har du gjort det, jeg troede, du har gjort? Ja, jeg tror nok, hun har... Jeg tror, du har... Altså, hun har gjort det, som du tror, hun har gjort. Okay, hvad tror I, jeg har gjort? Jeg tror, du måske har brugt din hånd. Eller brugt hånden. Okay. Majsgummi, vi løber der rundt. Den er inde i køkkenet nu, fordi Majsgummi har lige været i køkkenet. Nå, okay, jeg troede, du havde låst os inde eller noget andet. Nej, altså, ja, vi løber frit rundt her, Majsgummi. Udenfor eller indenfor? Vi er indenfor, ved siden af. Indenfor. Nå, Kan vi komme ud? Nej. What the fuck? What? Okay, vi har fået mig down. Nu kan vi komme ud. I'm out. Kartofler! Kartofler! Det var Tara, der døde der, eller hvad? Ja. For fuck's sake. Hun døde lige ved siden af mig næsten. I wish for life. I wish for toast. I wish for toast. I wish for life. Wow, mor! Mor! Ej, så var det et ghost event. Sut, mand. Den er i ikke. Wow, mor! Ja, vi har fået ud, det ikke er Banshee. Først den ene vej, så den anden vej. Atju. Skummer, dreng. Hvad laver du? Hvad laver du? Hallo? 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 Kukaboo! Hallo?
Er du på løberen? I like to move it, move it. Okay, fair nok. Kan ikke se dig derovre? Hvad? Han kan da se dig derovre, kan han ikke? Jo, det er også meningen. Det er bare for... Oh, fuck. Oh, what the crap? Okay. Kartofler. Døde I begge to? Hallo? Døde I begge to? What? Nej, are you kidding me? Ah, mor! Jeg skal ud. Mor, Hilfe! Har du et spot? Jeg kan ikke sige nu. Halleluja! Husk den, mor! Oh, fuck. Oh my Jesus Christ, man kende. Are you kidding me? Mor! Nej, fuck mig! Jeg skal væk! Shit! Ja, og det var lidt ligesom hun så lige pludselig sad fast og kunne ikke rigtig komme videre. What the... hallo? What? Ej, der var du. Hvad skete der lige der? Det lige pludselig forsvandt du.